Livet er nu nemmere, når garageporten kan åbnes med et tryk på en knap. Den nye Boxer garageportåbner er holdbar, sikker, let at betjene og enkel at installere. Og den fås i dit lokale byggemarked. Garageportåbneren fra Boxer er bygget i slidstærke materialer og har blandt andet kædetræk, som gør den stort set vedligeholdelsesfri. Motorenheden har indbygget lys, der selv tænder og slukker, så man kan finde ud af garagen, når bilen er parkeret. Der medfølger 2 fjernbetjeninger, som virker i helt op til 35 meters afstand. Og med det smarte Wi-Fi-system kan du også styre porten fra din telefon. Systemet har indbygget sikkerhedssensor, så du behøver ikke at være nervøs for, at børn og kæledyr kommer i klemme. Og er du den lettere distræte type, så kan du programmere porten til selv at lukke, hvis du glemmer det. Og skulle strømmen svigte, kan du stadig åbne porten manuelt. Åbneren kan programmeres til præcis din type port, den er let at installere og tilsluttes almindelig strømudtag. Både tryk vejledning og videoinstruktion medfølger. I pakken får du 3 meter kraftig skinne og et komplet monteringssæt. Find Boxer i dit lokale byggemarked.